Prins Henrik på 6 år førte an på klatrevæggen, og der var gode råd fra storebror Felix på 13 år, da Legoland åbnede for sæsonen 2016. Samtidig kunne forlystelsesparken også præsentere deres helt nye område, det 5.000 kvadratmeter store Ninjago Univers. Efter den officielle indvielse med buller og brag og masser af konfetti, blev det tid til at prøve parkens nyeste satsning, den kørende forlystelse Ninjago. Specielt prins Henrik var meget begejstret, da han kom tilbage efter den tredimensionelle oplevelse. Hvad synes prins Henrik om turen derinde? Det var godt. Og den er rigtig flot, ikke? Jo. Kan prins Henrik fortælle noget om, hvad sker der derinde? Nej, tak. Men også Athena synes, det havde været sjovt at kæmpe mod ninjaer og drager. Det var rigtig nemt at gøre det. Okay. Men skulle man have noget helt specielt frælde på? Ja. Men det er det, der var ret sagt. Det var i det hele taget en dag, som i høj grad var på børnenes præmisser, og Athena blev meget stolt, da hun modtog vaskeægte Lego-blomster i stedet for de normale buketter. Men også en barnlig sjæl, som prins Joachim, fik genopfrisket nogle minder fra sine mange besøg i Legoland. Jeg tror faktisk, jeg kan huske samtidig mine besøg i Legoland, som både den størrelse og herop til nu. Det samme gjorde prins Felix, som også har været i parken et utal af gange. Jeg kan ikke helt huske min første gang, men jeg kan godt huske, da Atlantis-afdelingen blev åbnet, da jeg var 4 år. Ja. Det var meget sjovt. Da det officielle program var overstået, blev familien sluppet løs på egen hånd. Danmarks royale ugeblad.